Så Helmer, du skal have den her første gang. Den forstår jeg. Den her fra Gud og Søn. Vi ved ikke, hvad der er i. Det forstår også, at man får mesterkæde. Ja. Ja. Du kan også have en, et gavekort fra den skæve bro. Har du skal tage mere nu? Den er her. Okay. Det er snart valgens dag, er det ikke? Jo, det er det. Og ved I hvad? Så er det jo sådan, at... Så tror jeg, at... Vi har nogle gode tigger herhjemme. Ja, det tror jeg. Hvad står der? Ketchup står der. Gør det. Ja, det gør det. Promo har jo også taget et flot billede af, hvad hedder den, skævegård. Og det har du jo også. Men du har jo taget et billede, der var helt specielt, synes vi. I dommerpanelet, der var helt specielt med det, var et vindue, man kiggede ind i. Og det var sådan en rigtig dejlig gammeldags. Altså, der kiggede man jo og kiggede ind i vinduet. Og så var deres juleudstillinger, og hvad det var, ikke? Så der har dommerne altså valgt, at det skulle være det. Det er ikke en anden, hvad det er. Det er for pust. Det er nede for pust? Spændende. Nej, det kan være, der går ordentligt. Ja. Champagne og kogning. Ja. Det er en plakat. Det er den der. Fordi han har sladret. Han kom ind og sagde, jeg har fået det og det. Og du skal altså også have noget for dig. Hold nu op. Og det aner vi ikke, hvad det er. Nej. Det aner vi altså. Men det er jeg sikker på, at det bliver noget. Jamen. Det er jeg sikker på. Kan du bære med det? Tak. Så er der en tredje præmie her. Og en, der hedder Hanna. Hanna skal have en gave fra Hanna. Fra Hanna til Hanna. Se. Ja, tak. Værsgo. Og det er for billedet jo. Du har taget ned fra lejligheden. Ja, det er jo det. Det er for det flugtningsværk, der er lavet ned med de der lamper. Og lejligheden har valgt, at du også skal have sådan et spil. Det var meget godt. Det var meget godt. Det var meget godt.